På Burger King i København er 22-årig Joy på dobbeltdate med sin mor og de to unge fyre, Marco og Mikkel. Hvad så? Har I set frem til det? Var I nervøse? Ja, lidt i starten, ikke? Ja, det kunne jeg godt se. Lidt generet. Det er altid godt. I stedet for en, der bare, hvad så, mand? Skal jeg lige flapperne under bordet? Nej. Hun er altså drukket lidt hjemmefra, så Joy og hendes mor Mia har altid haft et meget nært forhold. Min mor, hun lærte mig at give et godt blowjob på en twisteris, så man ikke rammer med tænderne, for man kan jo mærke lige snart, man rammer med tænderne. Alligevel kom Mia med et par moderlige råd, da de varmede op til daten hjemme hos Joy. Og hvis vi vil vende sammen fyr, så er der no go. Husk at bruge gummi og drik dig ikke for fuld, og stikker ikke af fra hinanden. Vi skal bare give hende sådan en her, hvis hun er for meget. Time out. Det røde kort, eller hvad det hedder. Ej, det bliver her nice. Ja, det bliver hyggeligt. Altså, hvis min mor hun bliver fuld i aften, hvilket jeg tror, hun vil blive, så kan jeg godt nogle gange måske blive lidt pinlig over, hvis hun siger et eller andet. Men hvis jeg nu synes, han er rigtig, rigtig sød, og hun begynder at sidde og fortælle om dengang, jeg var 4 år, hvor jeg bollede bamser. Det kan jeg godt blive sådan lidt flov over, eller hvis hun fortæller, at jeg lugter min hund i røven. Ej, mor. Her. Helt ærligt, hvad de lavede. Hvorfor hælder de så meget over? Jeg vil have kommet der på låget. Det var fandme hurtigt, mand. Og bare vent, når vi kommer ind i mørket, ser vi bedre ud. Jeg tænkte også bare, da jeg kom ind, det der lys der, mand. Det er også bare det, når man er nede i byen, ikke? Og man skal ind om natten og have noget mad på herinde, eller sådan noget, så står man bare der og ligner lort. Vi laver sådan en joke der, ikke, som jeg plejer at sige til Joy. Nu skal du ikke spille for langhåret, vel? Fordi det kan godt være, at du ser bedre ud end mig nu. Men jeg er stadigvæk bedre til at kigge buffer end dig. Jeg synes, Mikkel han ser rigtig, rigtig sød ud. Jeg vil rigtig, rigtig gerne ind med at få hans telefonnummer. Det vil være rigtig godt. Men nu må vi se, om han... Jeg ved jo ikke, hvad han synes om mig, om han synes, jeg snakker for meget. Eller, men han virker også selv som en, der snakker meget. Og han har papegøje, så... Altså, Joy papegøje, det passer perfekt. I København er Joy og hendes mor Mia på vej videre i byen med deres dates. Joy er allerede faldet for fyren Mikkel, og derfor ved den erfarne singlepige også, hvad aftenen ikke skal ende med. Sex på første date, det kan godt lade sig gøre. Men hvis man vælger sex på første date, så ved man også, at det ikke bliver til et forhold. Altså, når en fyr han mødes med mig, nu ser jeg det bare fra hans øjne, og han synes, jeg er sød, og hvis han ser mig som kærestepotentiale, og vi så ender med at have sex, så ender det med, altså, så vil han ikke alligevel, fordi så er jeg for nem. Så jeg har simpelthen lært af mine erfaringer, at jeg har ikke sex med fyre på første date. Det går ikke. Ikke når jeg søger en kæreste. Mor, det er vores sang jo! Joy virker som en rigtig sød pige. Så hun snakker måske lidt meget, men det kan godt være, at mig og Joy kommer til at være sammen i aften. Men lad os se, hvad der sker, ikke? Skål! På natklubben Rosie McGee's i København sætter Joy og hendes mor gang i festen. Kan vi ikke bare gå op og danse? Vi tog ikke kys hinanden! Er du skød? Lad os lige tage en mor-datter. Lad os lige tage en mor-datter. Kom da! Almindelig kys, ikke? Ja. Okay, nu med kys, Ikke med tungen. Nu må jeg ikke gøre med tungen, mor. Det gider jeg ikke. Det gider jeg altså ikke, mor. Nej, mor, det gider jeg ikke. Ej, hvor er det irriterende. Så kysser vi mor. Så skal I to også. Ja. Tag tungen ud først. Mor, det kan jeg ikke se på. Det var lækkert. Giv den. Hallo? Hun æder dig, mor. Hun tager forhuden af det hele. På Rosie McGee's i København er Joy på dobbeltdate med sin mor. Og efter en hed kysseseance skal mor og datter lige have planlagt aftens videre forløb, mens drengene henter flere drinks. Kysser han godt? Hvad? Kysser han godt? Ja, han kysser rigtig godt. Jamen, jeg synes Mikkel, han er en rigtig, rigtig sød fyr, og han kysser rigtig godt. Det var jo ikke meningen, at jeg ville kysse på første date, men han slog simpelthen benene væk under mig, men jeg er ikke forelsket overhovedet. Jeg tager ham med hjem. Nej, jo, vi knaller over.
Hvis du går i seng med en fyr på første date, så skal du være meget, meget, meget heldig, hvis du hører fra ham igen. Og hvis du hører fra ham igen, så er det fordi, han vil have sex. Det er ikke fordi, han vil have forhold. Den har jeg prøvet så mange gange, og det gider jeg ikke mere. I København er Joy alene tilbage med sin date Mikkel, efter mor Mia og Marco har lavet et forsvindingsnummer. Og mig og min mor, vi lavede nogle regler, inden vi tog hjemmefra. Vi måtte ikke blive for fulde, og vi skulle tage hjem sammen, og vi skulle ikke have sex med nogen på første date. Men jeg kan i hvert fald sige, at min mor, hun blev ret fuld. Men det har været en hyggelig aften. Tak for i aften, det var rigtig hyggeligt. Men regler er åbenbart til for at brydes. Jeg har besluttet mig for at tage Mikkel med hjem, fordi jeg synes, han er rigtig, rigtig sød. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal snakke lidt. Vi falder sikkert i søvn med det samme, når vi kommer hjem. Jeg er ved at dø af træthed, og han var også rigtig, rigtig træt. Men jeg glæder mig til, at vi lige tager hjem og får os en eller anden klam makrelmad og ligger os til at sove.